Hej. Apropos det her med at være arbejdsløs, som jeg jo er desværre lige for tiden, så var jeg også arbejdsløs i 1991. Efter krisen i 80'erne var det virkelig svært at få foden ind på arbejdsmarkedet igen. Jeg var på et kursus i 1991, som hed uddannelsestilbud på dagpenge. Og det her kursus, som jeg var på, det var landets sidste kursus i en type, som man dengang lidt nedladende kaldte kreative kurser. Det her kursus, der var vi 28 mennesker på. Ud af de 28 mennesker, så var de 26 skiftede karriere og fik arbejde. Ikke direkte efter kurset, men som følge af det her kursus, fordi det her kursus åbnede folks øjne for, at de kunne andet end det, de troede, de kunne. Det var et fantastisk kursus, og for mit eget vedkommende, så da jeg startede på det her kursus, der var jeg arbejdsmand. Der havde jeg arbejdet som taxichauffør, buschauffør, arbejdsmand, distributionschauffør, lagerarbejder, den slags. Efter det her kursus var de jobs, jeg havde, det var EDB-teknikere, kørende teknikere, EDB-reparatører, socialarbejdere, pædagogmedhjælpere, alt muligt, som var ret langt væk fra det, som jeg voksede op med, og ret langt væk fra min daværende karriere inden 1991. Jeg vil også, vi udgav et blad, eller en bog, eller hvad man nu skal kalde det, den her. Og jeg skrev lederen til den her, og den vil jeg gerne læse op for jer. Husk lige på, at det her det er skrevet i 1991. Kreativ uddannelsestilbud, ja tak, er overskriften. For ikke så længe siden besluttedes det fra arbejdsformidlingens side at lukke kassen for de kreative kurser under uddannelsestilbud for langtidsledige. Beslutningen blev taget, fordi arbejdsformidlingen mente, at kurserne ikke gav kursusdeltagerne mulighed for at få arbejde. De satte sig i stedet på kurser, som er mere erhvervsrettede, såsom svejsekurser, trukførerkurser og lignende. Det vil sige, at man som arbejdsløs kan blive tvunget til at deltage i et kursus på 4,5 måneder, som ikke kan motivere et kreativt menneske. 4,5 måneder, hvor man møder op for ikke at miste retten til dagpenge. Det kan man kalde dårlig motivering af de arbejdsløse, som absolut ikke er interesseret i at blive uddannet til f.eks. arbejdsløse svejsere. I 4 måneder har en række meget forskellige mennesker, langtidsledige, deltaget i et UTB-kursus på VUC Køge Bugt. Kurset hed Skriv og Hør. Det er et kreativt kursus, som sigter på at gøre deltagerne mere mediebevidste og måske motivere dem til at blive mere aktive deltagere i samfundet omkring dem. De fleste valgte kurset som det mindste onde af de kurser, der ellers blev dem tilbudt. En musiker fik valget mellem et svejsekursus eller dette. Og da han absolut ikke havde interesse for at lære at svejse, tog han dette kursus Skriv og Hør. Han spillede faktisk i et band, hvor vi alle sammen kender sangeren. Jeg kan ikke lige huske, hvad fanden bandet hedder. Jo, Hotel Hunger. Er der nogen, der kan huske bandet Hotel Hunger? De havde sådan en forsanger med en meget stor modermærke i hele hovedet. Vel, bassisten i det band er den mand, jeg omtaler her. Han havde jo, den her musiker, fået mulighed for at komme i kursus i jobtilbud på en radio. Og det ville jo være noget mere interessant for ham, end at komme på B&V og svejse. Der er flere, som har det på samme måde. Nogle har selvfølgelig fået mere ud af kurset end andre. Det hænger sammen med, at vi er forskellige, og at nogen har det dårligt med at blive tvunget til at deltage i kursusforløb i 4,5 måneder. For at tage ikke fejl. Uddannelsestilbud er tvang. Tager man ikke imod tilbuddet om UTB, mister man sine dagpenge. På kort sigt skal man ikke regne med at se de mennesker, der deltager i kreative kurser på arbejdsmarkedet, men de fleste er blevet motiveret til at finde ud af, hvad de er gode til og hvad de egentlig vil. Alene møde med så mange forskellige mennesker med så forskellige baggrunde har været meget inspirerende for de fleste. Det har været inspirerende at se, hvordan andre har klaret det at være arbejdsløse igennem en længere periode. Der er for eksempel nogle mennesker, som ikke er motiveret for at få et job som arbejdsmand med speciale i for eksempel svejsning. Desuden hænger den slags job under ingen omstændigheder på træerne, heller ikke i dag. En svejser skal være god og have erfaring for at blive ansat i dag. Der er jo så mange at vælge mellem 300.000 arbejdsløse. De kreative kurser er et udmærket alternativ til de mennesker, som i forvejen er kreative. Her kan de møde andre som dem selv, der har fundet ud af at leve med deres arbejdsløshed, og som ikke sidder nede på bænken og hælder bajer i sig. Disse mennesker kan ikke være tjent med at blive presset ind i et kursus, som ikke øger deres livsglæde, men derimod ødelægger det.
Det er ikke de kreative kurser, der er galt med, men måske er det hele uddannelsestilbudssystemet. Er UTB ikke en narsus, som kan tilfredsstille de vælgere, som ikke synes, det kan være rigtigt, at der er så mange arbejdsløse? Dem, som er på UTB, er jo ikke registreret som ledige i alle tilfælde for en periode. Denne avis, tidsskrift, magasin er lavet af mennesker på UTB, skriver hørkursus som en protest imod nedlæggelse af de kreative kurser. Den aktivering, der foregår i dag, er fuldstændig lige så totalt latterlig og åndssvag som de kurser, der var dengang i 1991, som ikke var af den her type kreative kurser. Den her type kurser åbnede rigtig mange menneskers øjne, når de var på dem, og gjorde, at de fik fingeren ud af gaskammeret, at de skiftede karriere, at de fik sig en uddannelse. Fordi det her kursus motiverede. Det motiverede. Det tvang ikke. Fuck aktivering.